ekstrem følelse af frihed at være i naturens vold. Man kan også godt være en lille smule bange en gang imellem, hvis teknikken er kraftig. Men, der er lidt syre ind over bjerget, så jeg bliver ude foran, og så må vi se, om det går, ellers så må vi lede en anden. Man har sådan lidt fylder i maven, men man nyder udsigten og holder godt øje med de andre piloter, der er i luften, og kigger lidt på syrene. Jeg prøver at finde en termitforbel. Det er rimelig turbulent, vågner lidt. Det er meget faktisk. Det stiger ret vildt. Så kunne man måske have set helt til Venedig, men det er ikke lige i dag. Flyveforholdene er perfekte, der er en lille smule vind i højden, så der er lidt turbulens, men ellers er det rigtig fint. Jeg ligger nu og synker med cirka 1 meter for hver 10 meter, jeg flyver frem, og har nu været i luften i et kvarter siden, at jeg startede. Jeg ligger og flyver ud i dalen med lidt sidevind, så jeg har en ground speed på cirka 30 km i timen. Og det ændrer sig selvfølgelig lidt efter, hvor jeg flyver hen. Men nu har jeg taget lidt højde, så nu vil jeg så prøve at synge lidt ind mod bjerget igen. Så jeg en ørn eller en rovfugl, der lå foran mig. Så kan jeg se, at den fandt en termitforbel. Og så nogle skive, de er temmelig meget bedre til at flyve, end vi er. Så når man ser det, så er det altid en god idé at følge efter. Fordi så de har som regel fattet noget, og nu ligger jeg så i et boble og stiger med 1-2 meter, og fuglen den er så fløjet videre. Den har sikkert fundet noget bedre, men det er det ikke.